til min YouTube-kanal. I dag der skal vi høre en prøve på Lille Ulfs mod. Lille Ulf sad højt oppe på klippen og kiggede ned på den brede flod, der doven flød forbi under ham. Stammens jæger var ude at fiske i deres kanoer. Lille Ulf kunne se, hvordan de igen og igen stødte deres spyd hurtigt ned i vandet. Lyset fra solnedgangen spejlede sig i de sprællende fisk, som de halede op i deres kanoer. Lille Ulf sukkede højlydt. Hvor ville han dog også gerne engang være med ud at fiske og vende hjem med et rigtigt bytte. Sådan som hans bedstefar tidligere havde gjort det. Lille Ulf havde aldrig lært sin bedstefar at kende. Alligevel vidste han rigtig meget om ham. Ved lejrbålet fortalte de voksne tit historier om ham. De fleste kendte han fra sin bedstemor, Hvide Fjer. Hun kunne fortælle noget så skønt. Så lukkede Lille Ulf øjnene og forestillede sig, hvordan han fiskede sammen med sin bedstefar. Han turde ikke sejle i kano, for selvom han snart havde set 8 sommer, kunne han stadig ikke svømme. Han var frygtelig bange for vand. Derfor lod de andre børn i landsbyen ad ham og kaldte ham for fejehare. Det var Lille Ulf meget ked af. Hvis din bedstefar stadig var hos os, så havde han for længst lært dig at svømme, sagde Hvide Fjer tit. Ja, hvis. Lille Ulf sukkede igen og så, hvordan jægerne trak i deres kanoer på land. Mellem teltene havde kvinderne allerede godt i gang i inden på lejrbålene, så de kunne stege fisken til aftensmål. Lille Ulf rejste sig for at gå ned til dem, men da så han pludselig noget, der lyste op på en lille ø midt i floden. Han blev stående nysgerrig og spejlede ud i tysmørket. Der brændte virkelig et lejrbål på øen. Pludselig blev Lille Ulf helt oprevet. Det må bestemt være endnu en spion fra kravstammen, for det for det igennem hans hoved. Krigerne fra den anden stamme var nemlig ikke særlig venlige.